Hvad siger du? Jeg synes, du skal læse op, hvad du... Jeg ved det ikke. Hvad skal jeg finde på? Det skal også være noget, som... Jeg kan jo læse den der lidt mere humoristiske fra Requiem som afslutning. Slut af med den. Vi skal finde den. Ja, skal vi se. Sådan lidt ironisk. Ja. Ja, det er mig. Det var ham. Det var ham, der hver morgen bader i iskoldt vand. For han var hærdet, sommer og vinter, uanset vejr. Og hans kone fyldte badekarret op, og det til randen. Og så kaldte hun på ham. Dit bad er færdigt. Og så steg han ned i det. Vinter og sommer. Og han lå nøjagtigt 3 minutter. Og det havde han gjort lige siden han var 26, og nu var han 67. Og grunden til, at han overhovedet var blevet 67, og var så rask og rørig, og mere spændstig end mange end 26-årig, og med hjerte og lunger som en yngling. Grunden var den, at han hver morgen, sommer og vinter, lå 3 minutter nøjagtigt i et badekar fyldt med iskoldt vand. Men hvordan gør de det dog? Lille frue, han svarede. Lille frue, det er en vanesag. Men som jeg har gjort det siden jeg var 26, så har man vendt sig til det. Og det er sundt. Og det havde været med fryd, at han hørte hendes mands bemærkning nærmest hviskende. Jeg ville dø, hvis det var mig. Og det var ikke alle mænd, der var mænd. Og hun ville fortælle det til venner og bekendte og til alle sine veninder. Tænke, vil hun sige. Jeg traf den mest interessante og spændende mand forleden aften hos postmesteren. Tænke sig, han er 67 år gammel, og han ser ud, han ser mindst 20 år yngre ud. Og grunden er den, at han hver evig eneste morgen går direkte i et iskoldt bad og bliver liggende i 3 minutter. Og det har han gjort lige siden han var 26. Er det ikke fantastisk? Så vil hun sige. Og det vil alle udbryde. Men det er jo helt utroligt, det er fantastisk. Hvordan kan han dog? Og det vil alle tænke, at hvis det var min mand, så ville han være død på stedet. Men det ser man, når en mand er en mand, så er en mand en mand, og det var det, han var i det rigtige mandfolk. Og ikke en af disse blødsøgende, dyne drenge, der ville dø strådøden. Han var en mand, for vikingernes ånd levede endnu i ham. Og hvis han overhovedet døde, så ville han dø kæmpende og stående. Og også efter hans død ville man mindes ham. Folk ville huske ham. Han ville stå som et lysende eksempel for alle, og især for sine børnebørn. Jeres farfar, morfar, ville man sige, det var et rigtigt mandfolk. Han lå hver morgen, når han var 26, og lige til sin død, ja, på selve sin dødsdag. 3 minutter i iskoldt vand i badekarret. Og jeres mormor, farmor, skulle hver morgen fylde badekarret med iskoldt vand, også når de var på rejse. Og når det så var fuldt, så kaldte hun, dit bad er færdigt. Sådan en farfar og morfar havde det. Og det var også derfor, han blev så gammel, som han blev, og stadig var rask og rørig og i bedre form end mange 26-årige. Og hans oldebørn, og hans tipoldebørn, og hans tipoldebørns tipoldebørn, alle ville de vide det. Og de ville pege på hans billede, og de ville sige, denne mand, der ser så ungdommelig ud, skønt han var over 67, da dette billede blev taget. Han steg hver morgen ned i iskoldt bad med iskoldt vand og blev der i 3 minutter. Hans navn kan vi i sandhed være stolte over at bære, og hvor vi priser os lykkelige ved at være direkte efterkommere af ham, og hans iskolde blod rullende i vores år.